Prøv lige at stoppe en gang. Hvilke lærere på skolen ser bedst ud? Ja, det gør jeg. Og Dorte. Ej, så noget må I da bare ikke spørge om. Det gør Tabitha. Stine og Henrik. Er det ikke Leo? Og så gør jeg det også. Hvem er skolens sejeste lærer? Mig selv først, sagde hun. Christian og Mette, Knappe. Det ved jeg ikke. Det har jeg ikke lige styr på. Thomas, Leo. Bent og... Det er vel Christian. Nå, hvad fanden er det? Sådan. Ja, det er Christian. Leo. Ej, nu styrer jeg. Det tror jeg ikke, jeg vil svare på. Thomas. Hvad synes du om 9. klasse på Fenningsund Friskole? En af de ting, som jeg har bidt allermest mærke i, det er deres kæmpe store engagement. Jeg har aldrig set nogen elever arbejde så ihærdigt. Da jeg kom for et år siden og ikke kendte noget til nogen ting, så var de alle sammen uden undtagelse helt fantastiske til at tage imod mig. Ja. Det var noget af spørgsmål. Hej piger. Hvem synes du har været årets bedste lærer? Thomas. Thomas. Bager. Thomas. Thomas. Og Tanja. Thomas. Og Thomas. Hvem synes du har været årets bedste lærer? Det er jeg. Thomas. Thomas. Det betyder ikke noget. Jeg kan spise alt. Store salatbord til saltbord og buffeter.